Frode, Knud, Arved, I hugger planker. Arn, Bjarke, Svend og Toge, I arbejder på molen. Sune og Njal, I snitter træsøm. Så er latrinhullet fyldt, så vi skal have gravet et nyt. Leif og Hjalte, I graver. Og dig, du sørger for, at molen skrider frem, som den skal. Så er Vølven tilbage. Og mester ingen sønner? Nej. Han har Tordis, det er hans ældste. Han er vist der skifter mod nu. Ja, det kan man se. Det har Uffe vist også fundet ud af. Det er da kun fordi mester er syg. Uffe gifter sig kun for at blive bygmester en dag. Og hvis mester dør? Så bliver Uffe bygmester med det samme. Og så har vi to store problemer. Så kan vi grave latriner resten af livet. Det kan være lort. Kom. Kom. Hvis jeg en dag bliver bygmester, bliver du min første mand. Jeg tror, han havde dig. Det gør han også. Kom. Skal du bare stå der hele dagen? Nej. Selv lavet den. Jeg har hjulpet til med det. Hvad skal man give for at få sådan en flot en? Det kommer lidt an på, hvem der spørger. Okay. Jeg vil gerne lave en til dig. Hvis du ikke har en anden, der er i gang med at lave en. Jeg har ikke noget at give. Jeg har ikke noget.
Skal du tage med jarlen? Hvad slader I om? Det er mester. De siger, han ikke klarer natten. Hvad skal du tage med jarlen om? Hvad rager det dig? Langs kysten. Langs kysten. Kysten, okay. Vi har været rundt hele byen. Smolebygger, hvad er det derne? Folk ser mig stadigvæk som en fremmed. Hvad skal jeg gøre ved det? Hvordan ville det se ud, hvis jeg giftede mig med en kvinde her fra byen? Det undrer mig, du ikke har gjort det endnu. Jeg har ikke noget at give. En af mine vigtigste mænd. Du har mit samtykke. En god mand fortjener en god kvinde. Guderne, de ved dig det godt. Gud er gift dig.